Ja, men så lad os starte med det samme. 실수면 가진 수학 계라실 오카르타로 수가 기시엔니 소스 우스미도 사쿠미니 앙마 그거 스타트하기 마음에 kunna 또따마 قسنات 사쿠미 샤쿠가 أيوة تمنى نويوتنا باسيشوا 있어. Og Wow. så fortsætter jeg på dansk. Og allerførst så vil jeg lige præsentere mig selv. Jeg hedder, som I kan se, Ejner Lund Jensen. Jeg er født og opvokset i Grønland, har arbejdet i Gumiut som skolelærer i 2 år, og på GU i Asiat i 5 år. Og så har jeg arbejdet i det grønlandske hus i København, og på Nationalmuseet i København. Jeg er historiker, og det jeg har beskæftiget mig med mest, det er altså Grønlands historie. Og det er så også det, vi skal snakke om i dag. Overskriften på mit indlæg er Grønlands kamp for ligestilling. Og det er, man kan sige, det her billede, som vi kan se her fra midten af nu, det symboliserer ligesom den kamp, den historiske udvikling, som Grønland har været igennem i de sidste cirka 100 år. Så Grønlands kamp for ligestilling er overskriften, men man kunne egentlig også godt have kaldt det for fra koloni til selvstændighed. For jeg vil tage udgangspunkt i kolonisituationen. Og så synes jeg først, at vi skal finde ud af, hvad er egentlig en koloni? Hvis man slår op i ordbogen, så er der en definition på koloni, som er Niederdrafik. Og det er det, I ser på det her billede her, det er Niederdrafik, godt håb, som så ud omkring 1830. Men ordet koloni har også en anden betydning. Det her var en betegnelse, som man brugte i 1800-tallet for hver enkelt, det vi i dag kalder by i Grønland, altså Niederdrafik, godt håb, eller kolonien Godthåb, kolonien Holsteinsborg, kolonien Julianehåb osv. Men udtrykket koloni betyder også noget andet, nemlig Nunatsiaq. Og Nunatsiaq, for at man kan sige, at det område er en koloni, den her forstand, så er der nogle forskellige definitioner, som man ligesom skal opfylde. Den første, det er, at kolonien den ligger langt væk fra kolonimagten. Og det kan man sige, at Grønland ligger jo adskillige 1000 kilometer væk fra Danmark. En anden ting, man skal med, det er, at kolonimagten har politisk herredømme og kontrol over kolonien. Og det må man sige, at Grønland har haft over, Danmark har haft over Grønland i mange år. For det tredje, så er det sådan, at kolonimagten har et økonomisk udbytte, eller i hvert fald et ønske om et økonomisk udbytte af kolonien. Og det har Danmark jo også haft af Grønland ved køb og salg af spæk, af sælskind, af fisk og af for eksempel kryolit, som jo har været omtalt inden for de sidste par år. Og endelig, den sidste definition, det er, at befolkningen i kolonien har en anden etnicitet end befolkningen i kolonimagten. Og det må man også sige, at der er den forskel mellem danskere og grønlændere, at der er 2 forskellige etniciteter. Så det man ganske kort kan sige om kolonisituationen mellem Danmark og Grønland, det er, at det var Danmark og danskere, som kom til Grønland og tog på en måde magten i Grønland og satte et meget stort præg på det grønlandske samfund. Hvis vi lige prøver at gå tilbage til den her, hvor vi har Godthåb i 1830, så kan man blandt andet se, at husene der er forskellige størrelser. De store huse, det er de danske huse, og de små huse, det er de grønlandske huse. Så ikke alene bestemte danskerne også
over den grønlandske befolkning. Der var også en meget stor social forskel. Og som en lille, jeg vil ikke sige kuriositet, men man kan sige, det kan man også se nogle steder i sproget. Blandt andet så var det sådan, at mange af de danske huse, de havde to indgange. Hovedindgangen, eller fordøren, den kaldte man i grønlandske kredse for Rastonat i Sarayat, mens bagdøren, den mere beskedne indgang, det var Galaslit i Sarayat. Og således kan man også i sproget se forskellen, den sociale forskel mellem danskere og Grønland på det her tidspunkt. Jeg går lige tilbage hertil. Så det jeg vil sige noget om nu, det er den udvikling, som er sket fra cirka 1910 og op til vores tid, den tid, altså en udvikling, som har betydet, at man er gået fra en koloni til op til en politisk situation, hvor man diskuterer selvstændighed. Og jeg vil sige, der er fire hovedperioder. Den første, det er en periode fra 1910 til 45 cirka, hvor de grønlandske politikere og den grønlandske befolkning fremsatte krav om medindflydelse og udvikling. Så er der perioden fra 45 til cirka 1970, hvor hovedoverskrifterne var modernisering eller danisering. Så var der igen en periode fra 1970 til 2009, som vi kan give overskriften grønlandisering eller hjemmestyre. Og endelig så er der perioden med selvstyre, som går fra 2009 og så til et eller andet tidspunkt, som vi så ikke rigtig ved endnu. Og i de her fire faser her, så vil jeg for at begrænse det til en konkret, eller for ikke at brede mig alt for meget, så vil jeg koncentrere mig om at snakke om, eller sige noget omkring ligestilling. Så den røde tråd i det, jeg siger fremover, skulle gerne være centreret omkring problematikken, omkring diskussionen omkring ligestilling i Grønland. Vi starter omkring 1910. Det her, det er et såkaldt fiskehus, altså Grevik. De første fiskehus blev etableret i tilbage i 1910, og i løbet af 20'erne og 30'erne, så bredte de sig op langs vestkysten, og det sidste fiskehus blev etableret op i Upernavik-distriktet i midten af 1930'erne. Og det gjorde det, fordi at på det her tidspunkt opdagede man, at der var mange fisk, specielt torsk, i de grønlandske farvande. Så erhvervet skiftede i den her periode. Der blev færre og færre fangere, og der blev flere fiskere. Det betød også, at der kom flere penge blandt folk, fordi at i stedet for at bruge fangsten, altså sælen, til eget forbrug, så gjorde man nu det, at man tog fisken, og så skulle man sælge fisken til KGH for at få penge til at kunne købe de nødvendige ting til dagligdagens forbrug. Men det betyder også, at der skete en lille økonomisk forbedring i det grønlandske samfund, som blandt andet betød, at der i 20'erne og 30'erne var flere familier, som kunne bygge deres egne nyere huse, ikke af sten og tørv, men af træ. Så der skete en erhvervsmæssig udvikling i det grønlandske samfund. Og det er vigtigt at de her forandringer med, fordi det er ligesom forandringerne, som definerer hvad der sker i samfundet. Forandringerne og forklaringerne på samfundet er det, man så skal lede efter. Så der skete ændringer i økonomien. Samtidig så skete der også en lille smule ændringer i uddannelsesniveau. Det var ikke mange, der fik det, vi i dag vil kalde for en boglig uddannelse, men nogen var der dog. Blandt andet de her 6 unge mænd her, som vi ser fotograferet i København omkring 1910-12 stykker. De var på uddannelse, fordi de skulle være henholdsvis præster
eller ansat i KGH i den kongelige grønlandske handel. Under deres ophold i Danmark, så kunne de ikke lade være med at lade mærke til, hvordan samfund omkring det virkede, og hvordan der var en langt klar større velstand i Danmark, end der var i Grønland. Så når de kom tilbage til Grønland igen, så begyndte de at stille krav om en samfundsmæssig udvikling. De ville have, at der skulle ske en udvikling i det materielle forhold, altså man skulle have bedre råd til at købe huse og til at købe bedre mad og tøj og så videre og så videre. Og samtidig, fordi de jo var uddannede, så krævede de også større medindflydelse. De ville være med til at have indflydelse på den udvikling, som Grønland skulle gennemgå. Samtidig så skete det, at fra 1911, der blev der indført system med landsråd i Grønland. Der var 2 landsråd på det her tidspunkt. Et i Sydgrønland og et i Nordgrønland. Og som navnet også siger, så skulle de først og fremmest være rådgivende, det vil sige, at de skulle besvare de spørgsmål, som de danske myndigheder de sendte til dem, og de danske myndigheder de havde nogle forskellige planer. Men samtidig så havde landsråden også lov til at diskutere ting, som var af særlig interesse for deres område, og det benyttede de sig af i høj grad i virkeligheden. Og landsrådene fremsatte i de følgende år også en række krav til Danmark. Blandt andet så ønskede de, at udstedsbestyrerne, Niutorojit, som sad ude i udstederne, og hvor langt de fleste var danskere, de ville gerne have, at de skulle være grønlændere i stedet for, fordi de mente, at de var mere kvalificeret til at være udstedsbestyrere. Og en række andre krav. Men problemet var bare, at de danske myndigheder, de var meget fodslæbende. Det gik meget langsomt. Men den grønlandske debat, altså debatten i Grønland i 20'erne og 30'erne, den blev også styrket af, at der kom nogle man kunne kalde dem for tidsskrifter, eller blade, for eksempel Dagrisut her, som udkom fra Nuuk fra 1934 til 48, og det her blad, som hed Siumut, som blev udkom nede i Qaaqortoq-området, de var begge to udgivet af private personer. Dagrisut af Kolynge, Siumut af Frederik Høeg, som var udstedsbestyrer først i Ammassalik og senere i Narsaq. Det gav den grønlandske befolkning og de grønlændere, som var interesseret i politik og interesseret i samfundsdebatten, det gav dem en mulighed for at få et sted, hvor de kunne komme med deres tanker, hvor de kunne få publiceret deres tanker. Og på den måde så opstod der i Grønland stille og roligt hen i løbet af 20'erne og 30'erne en debat om de fremtidige forhold i Grønland, og hvordan man fra Grønlands side ønskede sig, at forholdene de skulle være. Og på det her tidspunkt, der var det karakteristisk, at man ikke var meget kritisk. Man var kritisk over for den danske grønlandspolitik. Man var ikke meget kritisk. Og det kan I se af den her undertekst, som er her på Siumut. Det her Siumut, det er Qaaqortoq Niutorqarfiani avisi. Og så står der nedenunder, Inuaqatigiittut Inuaqqiartornisarpissugu Kadasli Qastunaassuk Futuqatigiiffiat. Altså, man ønsker en udvikling i Grønland, men det skal ske som et dansk-grønlandsk samarbejde. Det er ligesom den politiske hovedidé i det her tidspunkt. Og så vil jeg gøre det nu, at jeg kommer med nogle eksempler på nogle tekster, som kan bruges, hvis man skal prøve at vise de grønlandske idéer. Det her alle sammen nogle forfattere. Et forslag, et ting man kunne læse, det var Jonathan Petersens digt i Geografisk. Det hedder også Sinerishami Damagni.
Man kan læse Isak Lunds Inusimut Mani Uninganada, Henrik Lund, Jodaderinek, eller Nokbut Dukkar Swangorovit. Alle de her, eller de her 3-4 digte sange, de, de indeholder alle sammen noget omkring kraven omkring det politiske udvikling i Grønland. Hvis man ser på sådan et som Nokbut Dukkar Swangorovit, så er det sådan, at 3 gange i det digt der nævnes ordet Siumut. Og digtet ender simpelthen med, at man siger, at digteren Henrik Lund siger til dem, han henvender sig til, Taberasi, Shumaraderici. Så det var en opfordring til befolkningen, især ungdommen, om at uddanne sig, om at udvikle samfundet. Det er kun nogle få eksempler. Der er masser af andre eksempler, som man kan finde i Renarsotis. Og i samme periode udkom der de her 2 romaner, Mathias Stork, Sinekdor og Akolønges Ugyt 300, som alle sammen indeholder som begge 2 indeholder en vision om det fremtidige Grønland, som de ser for sig. Et Grønland, hvor det, som er blevet klart, materielt set, klart bedre stillet end det gamle Grønland, og et Grønland, som bliver styret af grønlændere. De her digte og i de her romaner, der ser man det politiske håb, som man har i Grønland på det her tidspunkt. Og man kan sige, at datidens 20'ernes og 30'ernes, hvad skal man sige, hvis man skal sige noget, som symboliserer, som virkelig viser, hvad man tænker dengang, så var det udtrykket Humut Siumut. Det var det, man ville fremad. Men det kunne man ikke gøre alene. Det skulle man gøre i samarbejde med den danske koloniadministration. Og den danske koloniadministration var, som jeg sagde tidligere, utrolig fodslæbende. Og det var meget svært at få nogen som helst ting igennem for de grønlandske politikere. Så skete der det, at 2. verdenskrig kom 1939 til 1940. Det betød, at forbindelsen mellem Danmark og Grønland blev fuldstændig lukket, og så må man lige pludselig i Grønland selv tage over og styre forholdene. Nu ville man ikke længere styre fra Danmark, nu skulle man selv finde ud af det. Og det betød blandt andet, at man skaffede forsyninger fra USA. Det blev betalt af værdier for Grønland, specielt for kryolitten. Og så skulle tingene styres. Det blev fra Nuuk. Fra Nuuk satte der nu en administration, en central grønlandsk administration, som sad og styrede forholdene i Grønland. Og den her situation i Grønland under 2. verdenskrig, perioden der under 2. verdenskrig i Grønland var faktisk en god periode, dels økonomisk, men også fordi man politisk og administrativt fandt ud af, at man faktisk kunne godt administrere selv. Det betød, at da så krigen sluttede i 1945, så kom de grønlandske krav om reformer meget stærkere tilbage til det danske politiske system. Og der var i årene efter 1945 var der en livlig debat, ikke kun i Grønland, men også i Danmark, om de fremtidige forhold i Grønland og det fremtidige forhold mellem Danmark og Grønland. Og den debat, den dansk-grønlandske debat, den blev styrket af, at man i FN, der fokuserede man på afkolonisering. Man ville have, at de kolonimagter, Danmark, England, Frankrig, Portugal, Spanien osv., disse kolonimagter, de skulle arbejde for, at forholdene i kolonien blev sådan, at kolonierne kunne opnå selvstændighed. Og det var man selvfølgelig også presset af i Danmark. Og man løste det så på den måde, at man i 1953, da der kom blev vedtaget en ny dansk grundlov, så
blev en del af indholdet i grundloven var også, at Grønland blev en ligestillet del af Danmark. Og det er vigtigt at understrege, at Grønland blev en formelt ligestillet del af Danmark. Altså ifølge loven skulle det være lige, men der var på mange områder var der store forskelle, og det kommer vi tilbage til, det kommer vi over til nu. Nu, fra 1953, der var Grønland altså formelt ligestillet. Grønlandspolitikken efter 1950, den har i vore dage fået overskriften G50. G50 det stammer fra, at man nedsatte en kommission i 1948, som i 1950 kom med en betænkning med en lang række forslag til, hvordan man skal udvikle forholdene i Grønland. Overskriften på den her periode fra 1945-50 og så op til cirka 1970, den har fået, det er fra starten af modernisering, og efterhånden bliver det mere og mere almindeligt at kalde for danisering. Udviklingen kan man forklare i 2 spor. Det ene, det er infrastruktur og erhverv. Det er alle de materielle forhold, hvor man fra dansk side sagde, nu går vi ind, og så bruger vi nogle penge på at udvikle det grønlandske samfund. Vi bygger havne, vi bygger veje, vi bygger elværker, vi bygger boliger, vi bygger sygehuse. Altså alt det, som er nødvendigt for at have et moderne samfund, det bygger vi. Sådan så vi får et moderne samfund. Og det var det ene spor. Det andet spor, der er overskriften ligestilling. Og det var jo det. Og på det her tidspunkt, der bliver udtrykket ligestilling, det bliver et ofte anvendt udtryk. Og det var de grønlandske politikers ønske jo, at man med reformerne og med grundloven i 1953 skulle blive en ligestillet del af Danmark. Men det skete overhovedet ikke. Faktisk så var det sådan, at landsrådet man havde nu et landsråd, og landsrådet havde meget lidt indflydelse. Landsrådet blev kun spurgt af Grønlandsministeriet, men det var meget få opgaver, som de selv havde. Det var ganske få områder, hvor de selv kunne gå ind og bestemme. I stedet så blev der oprettet et Grønlandsministerium i 1955, som sad i København, og med danske embedsmænd stort set besluttede alt, hvad der skulle ske i Grønland. Og hvis der skulle vedtages nogle love, så skulle de vedtages i det danske Folketing. Det betød, at hele den her udvikling, den foregik med det, som man kalder den grønlandske befolkning som tilskuere. Og det betød også, at de grønlandske politikere, de ikke havde nogen rigtig medindflydelse. Og det var faktisk det, de ville have. Et andet grelt eksempel, som var vigtigt i den her periode, det var indførelsen af fødselsdagskriteriet, som betød, at i stillinger som for eksempel tjenestemand og tjenestemandslignende stillinger som lærer og telegrafister og læger og så videre, der blev der skelnet mellem om man var dansker eller grønlænder, eller om man var født i Danmark eller Grønland, og så dem, der var født i Danmark, de fik en højere løn end dem, der var født i Grønland, dem de havde fuldstændig det samme arbejde. Og det skabte også et ramaskrig i Grønland, og var et meget stort, stærkt symbol på den ulige behandling, som den grønlandske befolkning blev udsat for. Og hele den her problematik omkring ligestilling og fødselskriterium og mangel på indflydelse osv., den blev meget stærkt diskuteret blandt specielt de unge mennesker. For et af elementerne i den her periode, det var et af metoderne til at opnå ligestilling dengang, sagde man, var dansk. Lær dansk og lær dansk kultur. Det vil sige, at i skolen for eksempel, der fik dansk første prioritet. Der blev næsten ikke oprettet nye uddannelsespladser i
Grønland. I stedet for, så sender man stort set, eller alle de grønlændere, som skulle under uddannelse, dem sender man til Danmark i nogle er allerede i 6. og 7. klasse, andre i gymnasiet, men også håndværksuddannelser, eller for eksempel HK-uddannelser og socio-uddannelser osv. osv. Alle blev sendt til Danmark, og det skabte også en del social forbrydelse. Det skabte også en grønlandsk ungdom, som blev politisk bevidst. På det her tidspunkt i 60'erne og 70'erne var der i Danmark en meget livlig debat, hvor den danske venstrefløj var meget stærk. Og det blev de unge mennesker, de unge uddannelsessøgende grønlændere i Danmark også præget af. Og det betød, at de blev meget kritiske over for den danske grønlandspolitik. Det kan man blandt andet se i løbet af 1970'erne, hvor man begyndte. Jeg skal lige sige, at og et af de ting, som man diskuterede her, det var spørgsmål om ligestilling. Og den her periode, den har fået overskriften grønlandisering eller et mere grønlandsk. Og ligestillingsbegrebet blev også diskuteret. Og der var der en grønlandsk politiker, Moses Olsen, som vi sikkert kender, som omdefinerede det her begreb. I en artikel i 1969, så skrev han noget, som lyder nogenlunde sådan her. På samme måde, som forholdene i Danmark skal udvikles efter danske præmisser, således skal også Grønland udvikles efter grønlandske præmisser. Det er ligestilling. Og det Moses Olsen, han siger her, det er en altså der vender man synen på ligestilling om. Nu er ligestilling ikke at være dansker, nej, nu er ligestilling at være grønlænder, eller udvikle Grønland på grønlandske præmisser. Og den tankegang og den kritik af den danske politik, den går igennem 1970'erne på mange områder. Jeg skal nævne et par eksempler. For det første, så siger man nej til EF. Man var bange for, at ved EF, så ville det blive endnu mere, altså så ville styret af Grønland blive flyttet endnu længere væk, nemlig ned til Bruxelles, og hvor man jo i stedet for ønskede, at kompetencerne blev ført til Nuuk. Det betød, at man fra Grønlands side startede i den proces, som endte med indførelse af hjemmestyre. Grønland nedsatte man et hjemmestyreudvalg, som senere fik diskuteret deres idéer i det danske folketing, og så i 1979 så fik man så indført lov om hjemmestyre. Og det var også i den her partier, at de første det var den her tid, at de første stærke grønlandske partier blev etableret. Siumut, Atassut og Inuit Ataqatigiit blev alle sammen etableret i midten og slutningen af 1970'erne. Og den her, når jeg har taget det her billede med fra Sumés første plade, så er det fordi, at i 1970'erne, hvor Sumé var blevet dannet og var blevet populær i Grønland, der foretog de et år eller to en turné i Grønland, hvor de rejste fra by til by og spillede koncerter og spillede deres sange, som jo var meget, meget kritiske. Den her titel, Nye Tider, det er sangen på en af deres sange skrevet af Malik Høegh. Og fordi den her turnering, det betød, at stort set alle på Vestkysten, de fik det her budskab om, at nu skal vi ændre politikken, nu skal vi gå bort fra danisering, nu skal vi over til en grønlandisering. Så Sumé, som jo er det første band, som spiller sange på grønlandsk, eller synger sange på grønlandsk, de har haft en virkelig stor effekt på den politiske udvikling. Så i 1979, der kommer hjemmestyret, og efterhånden så bliver en lang række områder ført til Grønland.
områder, som nu bliver hvor nu er lovgivning i Inatsisartut, og hvor det daglige hvad skal man sige, man fører lovgivning ud i forskellige ministerier. En af de ting, som også man skal lægge værd til i perioden her efter 1970, det var, at der blev der var en meget stærk diskussion omkring identitet. Og igen, hvor man vil bryde fra, at vi ikke er danskere, så siger man nu, at vi er grønlændere, og så en lang række nye symboler altså inuit-symboler bliver indført. Det er kun et lille udsnit af den. Altså flaget er fra 85, våbenskjold der er fra 1979. Grønlandske designere designede tøj med inuit-motiver. Selv slipset blev i nogle steder udskiftet med en butterfly af sælskind. Jeg ved ikke, om der er så mange, der bruger det endnu, men det var i hvert fald populært en kort overgang. Og helt op i vores dag, der ser man jo, hvordan at tatoveringen bliver mere og mere almindelig med motiver, som er taget fra inuit-kulturen. Så det er en stærk diskussion af og man førte hele den grønlandske tanke ud i livet her i 1970'erne og i 1980'erne. Og så har jeg igen nogle få forslag til tekster, som man kunne læse, hvis man kunne indgå den periode. For eksempel med Køs Nudat, som jeg lige har omtalt, eller Dordan Italiensens Nuner, som handler om nedlæggelsen af bygderne, eller Jens Geislers Narismen Ramner, Akkaluk Lønges, Tubliusultutik, Angada Buts, og Mos Olsens Amma Uang Dababut. Og når man ser på de her tekster her, og sammenligner dem med de tekster, som jeg viste før i 20'erne og 30'erne, så er det helt tydeligt emne, helt tydeligt skifte i emne, nemlig en stærk kritik af Danmark, en stærk antikolonialistisk kritik, som altså er at mærke helt op i 1970'erne og også lidt ind i 1980'erne. Hvis man så skal gå videre, så kan man se på noget helt andet også, nemlig forhold til udlandet. Ifølge hjemmestyreloven, så var udenrigspolitik og sikkerhedspolitik ikke en del af det grønlandske område, som man kunne behandle i Grønland. Det hørte ind under Folketinget. Grønland måtte ikke røre ved udenrigspolitik. Men det gjorde det så alligevel. Det første de gjorde, det var, at de meldte sig ud af EF. Så startede de et samarbejde med Inuit i Canada og i Alaska, og tildelvis også i Rusland i ICC. Og derudfra også et kamp for de oprindelige folk i hele verden, hvor Grønland engagerer sig enormt meget i FN, både som repræsentanter for oprindelige folk i Genève, og som repræsentanter for oprindelige folk og være medvirkende til at danne det forum for oprindelige folk, som i dag arbejder i FN for oprindelige folks forhold. Og efterhånden så kan man sige, at grønlandske politikere kom mere og mere ind i det her udenrigspolitiske samarbejde omkring Grønland. Og da man i 2002, der ønskede man fra amerikansk side at udvide forsvarssystemet i Thule Air Base. Og man så henvendte sig til Danmark og sagde, at vi vil gerne have nogle ændringer her, og vi vil gerne have jer til at anerkende. Og da man så hørte det i Grønland, så sagde man, det kan I ikke. Det handler jo om Grønland. Vi kan ikke begynde at beslutte ændringer væsentlige ændringer i Thule, uden I spørger os. Og det korte og lange, det er, at det endte i, at man lavede nogle forhandlinger,
og en aftale, den der såkaldte Igaliku-aftale fra 2002, som var en aftale mellem USA, det amerikanske udenrigsminister, vi har her til højre, og Danmark med den danske udenrigsminister her, og Grønland repræsenteret ved daværende for, hvad hedder det, for udenrigspolitiske anliggender. Og på den måde, kan man sige, der fik man ændret situationen så kraftigt, at nu duede hjemmestyreloven i virkeligheden. Ikke? Altså man siger, at man har sprængt rammen for hjemmestyreloven, og derfor må man have noget nyt, og det nye var loven om selvstyre, som altså er en udvidelse, et videre skridt væk fra hjemmestyret. Og jeg skal ikke gennemgå selvstyreloven sådan detaljer, men det man blandt andet siger i selvstyreloven, det er, at det grønlandske folk er et selvstændigt folk i henhold til folkeretten. Det har man ikke sagt før. Og så tog man også fast i selvstyreloven, at Grønland og Danmark er ligeværdige parter. Det har man jo heller ikke før. Hvad sker der? Undskyld. Vi fortsætter lige om lidt. Jeg tænder den lige igen. Det er ligesom. Kan I kigge ud? Ej, det var lige... Annullér. Er vi på igen? Onana. Se. Så. Hvad sker der? Imat sivit doktor nene mat doktor. Autos. Der var ok doktor annuleret. Okay. Sekunder. Ja. Kisia det var til det vi så. Vil du prøve? Så må jeg se på det. Nu er den der. Ja. Vi kan godt komme over og det. Hvad så? Men kan du høre os? Ja, jeg kan godt høre jer. Men vi kan ikke høre dig. Kan du ikke høre os? Ja. Vi venter lidt. Nå. Så er vi klar igen. Okay. Du vil gerne fortsætte. Jeg fortsætter. Okay, men altså hvis vi lige opsummerer omkring det med selvstyreloven, så kommer altså nogle nye ting ind i selvstyreloven, som gør, at det politiske udvikling og den politiske forhold mellem Danmark og Grønland udvikler sig, når man siger, at Grønland og Danmark er ligeværdige partnere, så er det jo næsten som at sige, at man er to selvstændige lande. Og en anden vigtig ting i den her i selvstyreloven, det er bemærkningen om, at en beslutning om Grønlands selvstændighed træffes af det grønlandske folk. Den er meget vigtig. Det betyder jo i virkeligheden, at man behøver ikke at spørge i Danmark. Der er ganske vist paragraf 21 i selvstyreloven, og det er sikkert også den, man vil følge, men det er vigtigt, at det nu er den grønlandske befolknings egen beslutning, om man vil være selvstændig eller ej. Og det fører så over til det altså selvstyre, som vi har i vores dag. Det vil jeg ikke sige meget om, fordi nu det er ikke så længere sådan en historisk betragtning, og det ved I på mange måder også mere om, end jeg gør. Men det, man skal lægge mærke til, det er,
at udover at selvstyret jo har en masse forskellige områder, som de skal lovgive om, og som de skal administrere til daglig, så har man for eksempel nedsat en forfatningskommission, som på et tidspunkt er kommet med en betænkning. Man har og når man gør det, så er det selvfølgelig fordi, at man siger, jamen på et eller andet tidspunkt, så vil vi gerne være selvstændige, og så nytter det ikke noget, at vi så siger, forresten, vi skal også lige have en forfatning. Men vi er nødt til at være på forkant, vi er nødt til at diskutere forfatningen nu, og så have den klar til den dag, at vi bliver selvstændige. Så må man også diskutere, hvem er grønlændere, altså hvem er hjemmehørende, og det er selvfølgelig også nødvendigt i den her kontekst, fordi det er spørgsmål om, hvem skal så være statsborgere, hvem skal have statsborgerskab i et nyt Grønland. Man har diskuteret en arktisk strategi som i Grønland i verden, som klart siger, at man skal ikke diskutere noget om Grønland, uden at involvere Grønland. Og så har vi her i år haft en diskussion omkring paragraf 21, den paragraf, som skal sættes i gang, hvis man skal aktivere, altså den paragraf skal aktiveres, hvis man vil have en anden form for selvstændighed. Og det er så her, vi står i dag. Diskussionen i Grønland går jo på selvstændighed. Det går ikke så meget på, om man skal have selvstændighed eller ej, men mere på, hvordan man skal have selvstændighed, og i hvilket tempo, og under hvilken form man skal have selvstændighed. Så det, der bliver den fremtidige diskussion, det er jo blandt andet, hvordan rigsskabet vil se ud i fremtiden. Og der kan man sige, at det her billede, det symboliserer, det er selvfølgelig talt for et par år siden, hvor Mutti B. Egede var landsstyreformand, og han får besøg af dansk statsminister Mette Frederiksen, og det, for at sige det rent ud, pis regner, og det symboliserer meget godt forhold mellem Danmark og Grønland lige på det her tidspunkt. Ja, det var ikke ret godt. Fordi der var det, man kunne kalde nogle rigtig dårlige sager. Det er selvfølgelig spiralsagen, det er sagen om de 22 børn, det er problematikken omkring adoptioner og så videre. Der har været en masse dårlige sager, hvor Danmark har, og den danske administration har begået mange fejl, og det er klart, at det ligger og murer imellem Danmark og Grønland. Så spørgsmålet er, ønsker Grønland at forblive i rigsfællesskabet? Det er jo en grønlandsk diskussion. Og dertil kan man sige, kan der findes en anden model for rigsfællesskabet? Det er en diskussion, som selvfølgelig ikke kun involverer Grønland, men også Danmark og Færøerne. Og det er ligesom der, vi er nu. Det er der, man er gået. Det er der, vi er i udviklingen fra koloni til selvstændighed. Et eller andet sted på vej over imod selvstændighed er vi ved spørgsmålet, kan der findes en anden model for rigsfællesskabet? Så kan jeg ganske kort lige opsummere de her historiske faser. Når man ser på tingene historisk, så har der været en fase fra 1910 til 1945, hvor det grønlandske krav, det var indflydelse og udvikling. Man kan også sige afkolonisering. Det er virkelig det samme. Man brugte ikke så meget ordet afkolonisering, men man brugte medindflydelse og udvikling. Den bliver afløst af perioden fra 1945 til 70, hvor overskriften var ligestilling. Ligestilling ensbetydende med danisering. Så kom vi til 1970 til 2009. Der er overskriften egentlig stadigvæk ligestilling, men det betyder ligestilling bare grønlandisering. Så kan man bestemme, om man vil bruge grønlandisering eller ligestilling som overskrift. Men man går i hvert fald over fra at omdefinere begrebet ligestilling, og så det nu er grønlandisering. Og endelig så er vi i perioden fra 2009 og op til vores dag og et eller andet sted ude i fremtiden, hvor vi har selvstyre, og hvor diskussionen er selvstændighed. Hvordan og hvornår. Og det man kan sige,
i hele den her periode, det er, at der er en rød tråd. Før var den røde tråd, jeg har brugt igennem foredraget her, det er, at hvad skulle sige på, hvad var holdningen til ligestilling. Men der er også en anden rød tråd, og det er, at initiativerne kommer fra Grønlands side. Det var grønlandske krav før krigen, det var grønlandske krav efter krigen, det var grønlandske krav om grønlandisering fra 1970, og det er grønlandske krav om selvstændighed. Så det er de grønlandske krav, der ligesom driver det dansk-grønlandske forhold frem. Det er sådan set, hvad jeg vil sige. Jamen, tusind tak, Ejner. Jeg ved så ikke lige, om der er nogen herinde i stuen eller rummet, der har nogle spørgsmål vedrørende dit oplæg. I er meget velkommen i hvert fald. Hej. Nu er der i de seneste tid begyndt at blive drøftet, altså man har ønsket om at udvide EU-samarbejdet, og nogen har luftet tanken om, at vi skulle stemme om medlemskab af EU igen, fordi grønlænderne, eller mange er begyndt at indse måske, at Grønland kan ikke stå alene. Det har det amerikanske valg af præsidenten for eksempel vist. Ja. Hvad tror du, hvis vi skulle stemme om medlemskab af EU, hvilken retning det ville være? Ja, det er jo et både interessant, men også et svært spørgsmål. Nu er det sådan, at jeg er jo historiker, så jeg ser bagud. Og der kan man sige, at grunden til, at man ikke vil være medlem af EU, det var for ikke at miste indflydelse. Det var for, at man kunne beslutte tingene selv i Grønland, og ikke få tingene besluttet i Bruxelles. Og det her, det er så min fuldstændig egen personlige holdning, at jeg synes stadigvæk, man skal holde sig ude af EU. Hvis I vidste, altså, det ved jeg godt, der er så utrolig mange beslutninger, som bliver taget i EU, og så utrolig mange regler i EU, som den danske administration skal rette sig efter. Det bliver et kæmpe opgave for den grønlandske administration. De får, undskyld jeg bander mig, de får sgu næsten ikke andet at lave, end at rette ind efter EU's regler. Til gengæld så synes jeg, det er en ekstremt god idé at lave et godt samarbejde med EU. Det er jo ikke så længe siden, at EU for eksempel har gået med på at lave en aftale, en rammeaftale om udvikling af mineraler i Sydgrønland. Det er en smadret god idé. Så får man kapital til at udvikle erhvervslivet i Grønland. På mange andre områder kan man sagtens få et godt samarbejde med EU. Men jeg tror, og det er min personlige holdning, jeg tror, at det medlemskab, det er ikke godt.